Noget af det, jeg elsker ved mit arbejde, det er jo, når folk kommer ind med deres gamle kærlighedsguld. Det kan være for farmor, mormor, bedstemor, mor eller en ægtefælle, man har mistet. Og få det lavet til et andet smykke, som de så kan bære tæt ved hjertet eller på fingeren resten af livet. Det at finde det helt rigtige og se glæden i folks øjne, når de får smykket med deres familieguld i. Det er en følelse, man ikke kan beskrive med ord.